not an apolitical event. They can say whatever they want. Det som pågår i Gaza er folkemord. Vi er taget til Malmø, fordi verdens største sangkonkurrence bliver afholdt lige her i byen. Arrangørerne insisterer på, at begivenheden er totalt apolitisk. Men hvorfor er gaderne så fyldt med demonstranter og politi og våben? I'm here today for demonstrating against what's happening in Rafah. Demonstranterne her er gået på gaden, fordi Israel skal konkurrere i Eurovision, som de har gjort siden 1973. Og hvad vil du ønske, at Eurovision de gjorde? Det her havde været en helt anden fest her i Malmø i dag, om vi havde været uden Israel i det her deltagandet. Og som du nok ved, så er der mange, der lige nu kritiserer Israel for krigen i Gaza. We will destroy Hamas, free our hostages, and ensure that Gaza doesn't ever pose a threat to Israel again. Og det har ikke mindet kritikerne, at det israelske bud på en Eurovision-vinder oprindeligt havde en række referencer til Hamas' angreb på Israel den 7. oktober. Blandt andet lyder omkvædet: Jeg lover dig aldrig igen. Jeg er stadig gennemblødt af oktoberregnen. Artisten i den Golan sang October Rain er siden blevet censureret og omdøbt til Hurricane for at overholde Eurovisions regler om politiske budskaber. Men alligevel har aktivister i månedsvis presset på for at ekskludere Israel fra Eurovision. Ligesom Rusland er nu også i dag blevet ekskluderet fra det internationale Melodi Grand Prix, der skal holdes til maj. Siden 2022 har været ekskluderet fra Eurovision efter deres invasion af Ukraine. Og Hviderusland, der fik samme behandling året forinden. Shouldn't they be allowed to participate in this competition? The same reasons that we had for excluding Russia. It's exactly the same. Men det er altså ikke et ønske, som European Broadcasting Union har imødekommet. As Calm, the Israeli public broadcaster, met all of the competition rules, it is for Calm perfectly possible, you know, to participate in this edition of the Eurovision Song Contest. De opremser flere årsager. Blandt andet, at de er en apolitisk organisation, der ikke vælger side i komplekse konflikter. At forskellen på Israel og Rusland blandt andet er, at russisk TV har brudt en række vedtagende retningslinjer og værdier i medieforbundet. Og at Eurovision i øvrigt er på linje med flere andre organisationer, som for eksempel Sportsforbund, i forhold til et eventuelt boykot af Israel. Og derfor står vi så her. Jeg tycker det er et hyckleri, for at vi har Ryssland som ikke får med, for de har startet et krig i Ukraina. Og sen så har vi nu då Israel som har et krig i Gaza, i Palestina. Og vi måste finnas her for at göra våra röster hörda åt det palestinska folket och deras rättigheter. Når man har valgt at tage stilling til at smide Rusland ud af Eurovision, så er det da mega politisk. Good evening, Europe! Good morning, Australia! Ciao, Italia! Eurovision blev skabt i 1956. Formålet var at fremme europæisk samarbejde i kølvandet på 2. verdenskrig og at opmuntre tv-samarbejder på tværs af nationer. Men på trods af Eurovisions dedikation til samarbejde og apolitiskhed, så er det faktisk langt fra første gang, at politik gennemsyrer sangkonkurrencen. Allerede i 1969 er der ballade, da Spanien er værtsnation. Det får Østrig til at trække sig i protest mod den spanske diktator Francisco Francos regime, der beskyldes for at bruge begivenheden til at demonstrere sin magt. Da Israel var vært for Eurovision i 2019, blev der ikke sparet på politiske markeringer. Udover pro-palæstinensiske demonstranter og et politisk statement under en Madonna-optræden, så fik Island en bøde med hjem på grund af det her. And we go to... Der brød Island virkelig reglerne der med palæstinensiske flag. Det mås man ikke i Grand Prix. Og det er ikke kun Israel og Palæstina, der fylder. I 2021 blev Hviderusland smidt ud af konkurrencen, da en tilsyneladende regimevenlig sang blev valgt til at repræsentere landet. Og før Rusland blev smidt ud af konkurrencen i 2022, har de musikalske bølger gået højt mellem Rusland og Ukraine. I 2016 vinder Ukraine med sangen 1944. Den mest kontroversielle sang har vundet, den der handler om russernes opførsel. I 1944, der er blevet tolket af mange.
som er en beskrivelse af, hvordan Ukraine har det i dag. Der handler om Stalins deportering af tatarfolket på Krim under 2. verdenskrig. Og det var kun 2 år efter, at Vladimir Putin annekterede Krim fra Ukraine. Da konkurrencen kommer til Ukraine i 2017, bliver den russiske delegation nægtet adgang, fordi den russiske kunstner har rejst ind i Krim fra Rusland i 2015, hvilket er ulovligt i Ukraine. Og det er heller ikke kun mellem Rusland og Ukraine, at der er spændinger. I 2009 får Georgien ikke lov til at optræde til Eurovision i Moskva på grund af deres Putin-kritiske sang We Don't Wanna Put In. Også de to arvefjender, Armenien og Azerbaijan, har haft flere sammenstød under Eurovision. Som her i 2016, hvor Armenien vifter med Republikken Nagorno-Karabakhs flag. Et område, som de to lande har kæmpet om i årtier. Og lidt mindre dramatisk, så er der også de lande, der altid stemmer på hinanden, nærmest ubetinget af musikken. Som Skandinavien, for eksempel. What a surprise! Fra Danmark til Sverige, 12 point. You guys are here to watch the Eurovision Song Contest. Yes. Do you think that it's even possible to keep politics out of this kind of contest? It would be really lovely to think that that's possible, but I don't think that it's possible. I don't think so, also because the reason it was started was to unify. Yeah. And I feel like that's political in itself, in a good way. Demonstrationen her i Malmø er altså endnu et eksempel på, at Eurovision er meget svært at adskille fra politik.